Hej Susan. Hej. Hvordan går det? Det synes jeg faktisk, det går meget godt. Sådan. Okay, Hvad tænker du lige sådan direkte på? Jamen sådan, hvordan du har det i din hverdag? Jo, altså jeg er godt nok lige blevet fyret, men ellers... Okay. Har du nogen mand? Ja, det har jeg. Eller det havde jeg. Hvad er der sket med ham? Jamen... Kan du? Nu. Nu. Ja. Har du noget arbejde? Ja, det har jeg. Eller, det havde jeg. Jeg har godt nok lige... Har du nogle børn, Susan? Nej, det har jeg ikke, fordi at, jeg er steril. Okay. Har du altid været det? Nej, det har jeg ikke. Det fik jeg... Det skete en gang i en bilulykke. Okay. Jamen, det synes jeg faktisk ikke er særlig fedt, du griner af. Det mener jeg. Prøv at fortælle om den bilulykke. Jamen, det var en rundkørsel, og så McDonald's, I kender den gyldne måge, ikke? Så mågen, den røg direkte ind i... fordi det er ikke særlig sjovt, nemlig. Men jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det. Og fortæl videre. Ja, ja, jeg prøver. Men så mågen der fra den gyldne måge, den fløj ind. Okay, men den fløj ind i min rode, og så kunne jeg ikke styre bilen. Hvordan faldt den af? Hvad for en? Mågen. Jamen, det ved jeg jo ikke. Fordi så fløj jeg ud af forruden. Og det under min egen bil, og bilen kørte videre ind i McDonald's. Og drive-in blev ødelagt, og den er aldrig nogensinde kommet op og køre igen. Nå. Men hvad er du uddannet som? Ja, jeg er rigtig uddannet som seksolog. Men det gik ikke, så jeg blev ansat i McDonald's. Og så det gik heller ikke, så jeg blev revisor. Og derefter kontordame. Og det er jeg så lige blevet fyret fra. Hvorfor kunne du ikke blive seksolog? Jamen, det var jeg simpelthen ikke dygtig nok til. Jeg vidste ikke nok. Simpelthen. Jeg er det ikke noget, du skal læse til? Jo. Så blev jeg undervist af Johan. Jeg ved ikke, om I kender hende. Men rigtig dejlig kvinde, ikke? Men ja. Hun synes åbenbart ikke, jeg var lige så dejlig. Puha. Ses.